Den her vej hedder Sandet og ligger ude ved Værløse flyvestation. Og hernede for enden, hvor den stopper, kan man parkere sin lille lyseblå bil. Og så kan man gå ned ad vejen, der mod højre, ned bag ved træerne. Nede bagved den halv, der er heromme. Og den lille smule over til højre. Og nede bagved der ligger smørhud, hvor vi skal ned og finde med i dag. Når man kommer herop fra sandet i Lille Værløse, deroppe der er en parkeringsplads, hvor man lige kan kaste bilen på den vej, der hedder Sandet. Og hvis man ellers kan høre noget fra vinden, så er lige her et kig rundt, når man kommer ned på bunden af bakken her. Ude her på Værløse flyveplads. Og hvis vi lige kommer rundt her, så tager man vejen her mod højre, og så op ad svinget. Og den lille bold, den er der, den går rundt om. Og der er lidt vindstille, eller læ. Så der er godt at flyve drone. Nu går vi sgu derop. Det var så der, vi kom fra. Og så er vi hernede, der er volden. Og så ligger der vold og træer rundt omkring her. Og så er der sådan nogle store betonplader, hvor man kan parkere sin drone eller flyve fra plade til plade til plade. Og så er der nogle små træer, man kan flyve lidt rundt om, og så kan man flyve lidt ud i vandet her og se, hvad fanden der får. Men det er det, jeg vil lande. Så nu er min dronepose landet her. Og det er så det lille smørhul her, hvor jeg havde tænkt mig at flyve lidt rundt. Og her kan man se de fine felter, så man kan flyve lidt fra den ene til den anden. Nu er det jo sådan, at der er mange ting, man skal, når man skal pakke en drone ud. Først har vi den fine drone i den fine droneæske. Den fine drone. Og når man åbner den fine drone, så skal man huske at tage skjoldet til kameraet af. Fordi når den fine drone starter, så flytter den lige kameraet i alle vinkler for at se, om det fungerer normalt. Så kan vi se her. Jeg har batteri af her. Og jeg har nummereret mine tre batterier A, B, C. For at ligesom har lidt tjek på, hvad jeg har brugt og ikke brugt.
så er der en rækkefølge her, der hedder, at man tager dem her ud først. Sådan der. Så tager jeg det her ud sidelæns. Ja. Og så har vi antennerne her, som også er støtteben, de skal klappes ud. Det her, det er kameraet, som kan drejes i tre aksler. Og der sidder motor på alle sammen, sådan så den for eksempel kan holde kameraet vandret, selvom dronen giver sig lidt. Og den, når man går op og ned, så holder den kameraet i den rigtige vinkel hele tiden. Det er meget intelligent. Her er så batteriknappen, som sidder på batteriet, så man kan teste batteriet, om der er 80 strøm på. Hvis man trykker en gang, og hurtigt her, så skal det gerne blive en gang, og så holder sådan der. Så begynder den at teste sig selv. Og skal jo så. Nu vender den fejl, for den kan ikke finde kærbetjeningen. Den er helt nede i. Der har jeg ekstra batterier og andre gode ting. Den fine fjernbetjening. Med alle mulige klapper på. Klapper antennen op. Og drejer den på plads. De skal helst have fladen ud mod dronen, så er der bedst signal. Så har vi vores styrepinde. Det ligger pakket ind her. Man skal holde godt fast på dem, hvis man står hen over græs. Det er derfor, jeg står hen over flise. Så fedt, selvom de falder ned. Så er de til at finde. Her, der går et kabel fra fjernbetjeningen og ind til den her USB-stik. Og det er USB-C. Og der findes også ledninger til andre systemer her. Men jeg bruger USB-C, fordi jeg har en dejlig HTC-telefon. Og det der så er finessen her, at man skal lirke. Nu lægger jeg den her. Man skal lirke beskyttelse af sin mobil, fordi ellers så er den for tyk. Så skal man have det her stik op i numsen på telefonen. Og det er lidt følelser, fordi stikkene skulle nødt til at blive smadret. Det er aldrig nemt. Hvis man holder imod her, så kan man være heldig at få det til at passe. Så kan den anden klampe komme ind. Nu er min mobilarm vågnet. Det vil også godt nok. Der er jo 1000 funktioner på sådan en. Så er det sådan, at jeg har et program til dronen her. Og når jeg tæller min strømforsyning,
af min fjernbetjening her. Så kan jeg se, om stikket sidder i, fordi så kommer den automatisk op med programmet her. Og det synes jeg er ok. Fordi så får jeg både tjekket forbindelsen og nu tjekker den versionen af programmerne, og det ser ud til at være god idé. Cirka hver anden gang skal jeg vende opdater. Så kan man se her alle mulige ting. Men jeg skal jo egentlig bare tilbage til flyvestatus her. Sådan ser den ud. Og nu må jeg så se, om dronen gider snakke med mig. Og det gør man ved at trykke ned her. Og det gør den ikke. Fordi jeg vender den forkert. Sådan der. Så starter propellerne på standby. Og så håber vi, at der er sådan nok til at flyve en tur her. Det biblød, der kom der, det var advarsler om, at vi er for tæt på. Og det er jo så for tæt på mig. Så nu flyver jeg lige en tur.
Se, nu har jeg mistet overblikket, da jeg kan se en skid på solen her. Det er noget rigtig lort. Så har vi heldigvis en funktion her, der hedder Home. Og jeg vil meget gerne Home. Så skulle den søde lille dims gerne stige til 30 meter. Og komme hjem. Se, det gør den også helt deroppe. Grunden til, at jeg har sat den til 30 meter, det er, at når vi flyver her med de små træer, så vil jeg meget, meget nødig have, at den flyver ind i noget. Nu kan vi se, at den hænger dækker heroppe i luften. Og nu kommer den stille og rolig ned. Den kan have mistet orienteringen en lille smule. Så. Lidt en anden der. Så fik jeg også en advarsel her, hvis vi ellers kan se det, om at der var stærk vind, og den kunne næsten ikke finde hjem. Så det betyder, at jeg skal nok lade være med at flyve højt op. Ja. Det var den første lille tur med dronen. Så håber jeg, at I synes, det har været interessant.